Jeg skulle lige hente en saks. For prøv lige at se, hvad der står på mit bord her. Det er en DJI Mini 2. Og så ligger der selvfølgelig også to SanDisk Extreme. Det er næstbedste. Man kan også få nogle, der er 170. Det er de kun 160. Men de skal nok fungere. Vi skal simpelthen lave en unboxing af den fætter her. Så jeg har glædet mig som et lille barn til, at den skulle komme. Så lad os hoppe ud i det. I sidder sikkert til ham, Jonas. Hvad skal du med en drone? Og det er et godt spørgsmål. Hvad skal jeg i det hele taget med en drone? Det er simpelthen fordi, Christine og jeg, vi skal 3 uger til Bali. Og i den anledning kunne jeg godt tænke mig at tage en masse gode videoer og for evig de gode oplevelser, vi får. Og intet bedre end en drone til at gøre den slags, til lige at få sådan nogle crisp, smooth, op fra luften billeder. Så jeg har aldrig nogensinde haft en drone før. Og det er også derfor, jeg køber den nu, eller får den nu, tilskud til den. Jeg har fået et større tilskud, min mor har givet nærmest hele dronen. Jeg skulle lige købe nogle SD-kort og sådan noget, men det er også lige meget. Jeg har fået den, og vi skal ud og prøve at flyve med den på et tidspunkt. Jeg ved ikke, om det bliver i dag, men det må vi se. Nå, hvad kommer der her? En stor kasse. En taske. Ej, hvor smart. Det er simpelthen rejsetasken. Det dufter også ny. DJI, bum bum, og kæft, hvor er det en lækker kvalitet. Prøv at høre. Okay. Vi starter med en lomme. Så heroppe, der ligger... Hvad fanden er det her? Det er propeller, og det er en skruetrækker, og det er knapper til joysticket. Det får vi nok ikke brug for lige forløbet. Så har vi controlleren. Lad os prøve at få den fætter ud, og det sidder godt nok fast det her. Føler til, at jeg sidder og spiller PlayStation. Det er altså sådan, den ser ud, og så skulle man gerne kunne hive den her op, og det er så herop, man sætter telefonen. Så er der kablet til det, til at forbinde. Ej, hvor fedt! Der er simpelthen en oplader. Så er der, som DJI så fint skriver her, accessories! Og det er, som I nok har gættet, der er en DJI dock til at lade op. Der er det er et ekstra kabel til den der. Nej, dem er der sgu 2 af. Hvorfor er der så mange af de kabler her? Det skal jeg vel ikke... Det er vist, hvis de bliver væk eller hvad. Nej, det er til forskellige telefoner. Det er til forskellige telefoner. Det er jo selvfølgelig også meget fint. Så er der noget opladerkabel, og så er der egentlig ikke mere i den. Det skal til pap. Vi skal huske at sortere vores affald. Hvad er det her så? Det ligner batterier. Det er fandme smart. Hvad er det så? Det er fandme smart. Så kan man lige tage dem ud. Og så det der, det er altså en lader. Det er fandme smart, fordi så skal man ikke sidde og lade dem op enkeltvist. Det vil være lidt træls. Der er batteri. Hov, vi kom helt fra, hvad det var, jeg skulle bruge dronen til. Nej, det fik jeg sagt. Vi skal tilbage. Og jeg glæder mig lidt til at prøve. Jeg tror, at det her det er manualer. Jeg glæder mig lidt til at prøve at flyve med den, vil jeg sige. Ja, det her det er manualer. Smart start guide. Det kunne godt være, at det var smart at læse den. Der er noget med app, og hvad står der her? Der står også, hvordan man sætter den i, men det vidste jeg jo godt. Det trækker man jo bare den her ud.
Så er der noget fjeder, så den kan passe til lidt af hvert. Hvor er de der børger? Og de hernede. Ej, prøv at se. Så sidder de lige nede i bunden. Så kan man lige tage fat her. Så ryger den ud, og så skruer man den ellers bare, hvis man kan ramme i sådan der. Og så sidder der en lille dut på. Og der er også, når jeg siger, der er brug greb på dem her. Det er ikke ligesom, der er sådan lidt... Jeg tror, at det her det bliver svært. Fuck, hvor er der mange knapper. En, nej, det er til billede, så er der det her, det er til video, det her det er til et eller andet, det ved jeg ikke hvad. Den har sin mode, normal sport. Jeg tror bare, jeg skal være den der cinematic mode. Egentlig, det meste af tiden. Nå, det her manualfis, det kan jeg læse på et tidspunkt, for det er nok meget godt, nu hvor jeg ikke har haft sådan en her. Så kommer vi til det sjove. Og kæft, hvor er den lidt. Der har vi altså DJI Mini 2. Lad os prøve at pakke den ud. Det rører bare af sådan der. Og så folder man vingerne ud. Ej, hvor er det fucking lille. Det gik fandme stærkt, at det blev til en drone. Okay. Det er... Og så flyver den bare væk og går i stykker, og jeg ved ikke hvad. Nej, det gør den da selvfølgelig ikke. Den er meget let. Jeg vidste godt, den kun vejede 249 gram, og grunden til, at jeg også har købt DJI Mini 2, det er simpelthen, fordi jeg nærmest kan have den i baglommen. Det kunne jo tænkes, at den skulle med på diverse ture, og så gider jeg ikke have, at det vejer super, super meget. Og så en anden ting, det er, at hvis vi vil filme inde i byen, eller ja, generelt bare alle steder, som ikke er fredet naturreservat, så må jeg godt flyve med den her, og det må jo man også gøre uden dronecertifikat. Den er sgu lidt uskyldig, men altså den har jo 4K kamera, 3-aksels gimbal, så man får jo meget af det, man også får i de større. Så er der lige nogle funktioner og sådan noget, man har undladt, men det er sådan set også helt fint med mig. Og så er der, tasken, den er også indrammet med huller, eller hvad siger man, med, hvad er det her? Så er det bare sådan en stødpude. Der er rum til det hele. Fuck, hvor glæder jeg mig til at skal flyve med den her. Jeg ved, om vi kan tænde den. Det er måske dumt at gøre indenfor. Jeg tror lige, at jeg læser manualen. Og så... Jeg ved ikke, om jeg har tid til at lege med den i dag. Men tid, det er vist noget, man tager. Så det kunne jeg se. Nu er jeg sgu blevet lidt mørkt. Kan man så gøre sådan her? Altså... Jeg ved sgu ikke, om jeg får leget med den i dag. Jeg ved faktisk lidt engang, hvordan fanden man får batteriet ud. Men vi kan da lige pille de her ting af. De skal da i hvert fald ikke være på. De her klisterbånd. Unfold one. Det er åbenbart guiden til, hvilke ben man skal tage ud først. Det er jeg sådan set ligeglad med, jeg har fået den ud. Hvad står det her? Charge to activate battery before the first time use. Så er jeg på gang med at pille batteriet af, så åbner bagklappen så hernede. Og det er jo så også der, batterierne lige sidder. Jeg ved ikke, lige trækker man bare. Og det var meget nemt. Det ligner faktisk lidt sådan et cargo plane indeni, hvor man lige kan køre en masse alt muligt. Altså det her skelet, det vejer seriøst ikke en skid. Og jeg har også set det der motherboard der, det er fandme heller ikke stort. Det er ret fascinerende, hvor meget man egentlig kan få presset ned på. På sådan en lille sag. Jeg tænker, jeg lader den op. Hvad er det her? Nå, det er den, den holdte det med i bunden. Jeg tænker, jeg lader den op, og så må vi lige se, hvornår fanden jeg har tid til at flyve med den her. Men der kommer der helt sikkert en video af. Måske også flere. Nu skal jeg nok lade være med at overdynge jer til med dronevideoer, når vi er en løbekanal. Men jeg tænker, at... At I måske ville synes, det var sjovt også at se, hvordan jeg lærer
og prøve at bruge det her. Altså, jeg har aldrig fløjet en drone. Laurits, han havde en drone, og jeg fløj den en gang, og jeg har et klip af det. Nok ikke længere, men fuck, det var svært. Det var helt sindssygt. Så det er aldrig blevet god tid, men nu har jeg til september til at lære og finde ud af, hvordan jeg får taget rigtig gode videoer med den her. Fordi så er planen at lave sådan en travel montage fra ferien af, som med alle vores hoteller og fra vores ture og en masse video af Kirstine i alt muligt flot, lækkert tøj. Så det bliver super, super lækkert. Jeg glæder mig til at filme den. Selvfølgelig skal den ikke tage fokus på ferie, fordi vi er jo dernede for at hygge og være sammen og nyde hinandens selskab. Men den er altså med, så når jeg lige får tid og lov og lyst og hvad man siger, ellers siger, så skal den da bare stige afsted og ud og flyve nogle ture. Jeg kan ikke lide de der propeller, de er så... Altså, hvis jeg nu klapper den sammen her, så hænger de jo bare der og dingler. Det er da super upraktisk. Men det er sådan, that's the game, måske. Ej, 100, jeg kan allerede mærke, at jeg kommer til at knække en af de vinger der. Jeg har allerede siddet og bøjet dem. Dem skal man sgu lige passe på. Det er lige til, at man ikke bare kan tage dem af. Men det var altså en unboxing af DJI Mini 2. Jeg håber, I synes, det var en sjov video. Det var selvfølgelig bare lige en introduktion til what's to come. Fordi der kommer jo selvfølgelig... Jeg ved ikke, om jeg skal læse det i KV. Der kommer jo selvfølgelig nogle dronevideoer. Så næste gang, når vi lige skal ud og flyve med den, så tager jeg lige jer med, så I får en first flight experience sammen med mig. Og forhåbentlig så crasher vi ikke. Altså, den har jo ikke, det er jo også noget, de har taget ud, det der active obstacle detected, hvad hedder det? Jeg ved ikke, hvad det hedder, men at den kan detecte obstacles, der er rundt om en, sådan så, at hvis den er ved at flyve ind i en væg, så gør den altså ikke det. Men den her, der kan jeg bare altså kamikaze, altså lige ind i hovedet på en eller anden, hvis jeg vil, den stopper ikke. Og det var egentlig også lidt en syg tanke, men altså ind i en bil eller ind i et bjerg. Det kan den gøre, hvis jeg lyster. Det håber jeg ikke, fordi så ryger der over 5.000 kroner. Eller det vil sige, den koster 4.699, og så koster de her 180, tror jeg, de kostede, eller 240, eller deromkring. Det kostede ikke specielt meget. Så det er sgu en medgørlig pris, hvis man vil i gang med sådan noget drone rundt om mig. Det er lidt billigere end 10-12, 14, 15.000. Altså, jeg vil sige, jeg plejer ikke at gå ned på udstyr, det synes jeg heller ikke, jeg har gjort. Men jeg har da også overvejet, om jeg skulle købe de andre. Men som sagt, den eneste grund til, at jeg har købt den her, det er altså fordi, den kun vejer de der 249 gram. Og det er lidt nemmere at have den med at gøre, når man skal på ture og... Altså det hele kan være nede i den her lille kasse, og jeg kan egentlig bare altså tage den her lomme nærmest, og jeg tror ikke, man behøver den her. Det er jo selvfølgelig bare lidt nemmere. Ja, jeg er fandme glad. Det har været en dejlig fødselsdag. Jeg kommer jo også hjem, og så kan jeg stille lidt en lavkage ude i køleskabet, så det er... Hun er sgu fantastisk. Det var også derfor, hun har fået lov til at komme med til Bali. Eller er det den anden vej rundt? Det ved jeg ikke. Nå, nu har jeg snakket alt for meget. Tusind tak, fordi I så med. Husk selvfølgelig at hoppe ned, like videoen, subscribe til kanalen, og så ses vi lige om lidt til en drone-video. First time ever. Jeg glæder mig fandme.